Velkommen til Shopping i Waves. På Waves mobilsite finder du alle de informationer, der skal til for at få det optimale ud af en hyggelig shoppingtur. Du kan blandt andet se oversigt over alle butikker, oversigt over alle aktiviteter i Waves, både til børn og voksne, nem guide til vores restauranter og en masse andre nyttige informationer. Du finder desuden en shoppingguide med de bedste tilbud og nyheder fra Waves butikker, hvor du selv kan vælge, hvilke favoritbutikker du ønsker tilbud og nyheder fra. Du har også mulighed for at få produkter til din shoppingkurv. Under tilbud finder du videoen, der fortæller om, hvordan du gør. Ryd op i alle kortene i pungen. Få et mobil loyalitetskort til flere af butikkerne i Waves og saml det hele på mobilen. Under loyalitetskort finder du videoen om, hvordan man gør. Ha' altid Waves lige ved hånden. Under Gem Waves på din hjemmeskærm kan du se, hvor nemt du får Waves mobilsite ned på din hjemmeskærm. Vi glæder os til at se dig i Waves.